Det konservative Folkeparti på Langeland har nu den endelige kandidatliste klar til kommunalvalget 21. november. I alt 5 kandidater er opstillet med Bo C. Nissen og Jørgen Nielsen i spidsen, efterfulgt af Jørgen Jensen, Peter Pansen og Carl Erik Sander. Sammen med kandidatlisten har partiet også offentliggjort sit valgprogram, som blandt andet omfatter et ønske om en markant reduktion af prisen på daginstitutionspladser, en rundkørsel ved Brovejen og natbusser til og fra Svendborg i weekenden. Derudover ønsker partiet også at nedlægge alle politiske udvalg, bortset fra økonomiudvalget og social- og sundhedsudvalget. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.